Jeg hedder Emil. Jeg læser miljøvidenskab på 7. semester, og jeg har været studenterrepræsentant i studienævnet i 2 år. Jeg stillede op til studienævnet, fordi det var vigtigt for mig, at studerende var repræsenteret, men også fordi, at jeg havde interesse i, hvad der foregik på min studie. Det, jeg har fået ud af at være med i studienævnet, det er, at jeg har fået et indblik i, hvordan studienævnet kvalitetssikrer vores uddannelser. Og samtidig synes jeg også, at studienævnet er utrolig gode til at lytte til os som studerende og sørge for, at vores stemme bliver hørt. Man skal stille op til studienævnet, hvis man ligesom mig har en interesse i at forbedre uddannelse for både nuværende og fremtidige studerende på AU.